to hold, der er kommet fint fra start her i foråret, og gerne skulle lige kæmpe om de sjove pladser op øverst. Så det er en kamp, hvor der er masser på spil, og forhåbentlig også meget nærmere intensitet. Vi har mødt videre nogle gange her de seneste års tid. Hvad er det for hold, vi skal møde? Vi skal møde et hold, der har en god blanding af rutinerede og unge spillere, og som har været på et langt forløb sammen. Det er mange af de samme spillere, der har været med de gange, vi har mødt dem, og har også haft den samme træner længe, så de har et meget fast, tømret hold, og så bare generelt spiller de bare god fodbold. Det er mange fodboldspillere, der også kan noget med bolden, så det er et boldspillende hold. Vi slog mod i pokalen sidste år, vi vandt også i efteråret. Kan vi bruge det her lille overtag til noget, selvom det var nogle tætte kampe? Det er jo en ny kamp, der er noget nyt på spil på lørdag, så det ved jeg ikke, om vi kan. Altså, selvfølgelig, vi har jo selvfølgelig nogle positive oplevelser, og det er jo så ikke ret mange spillere, der har været med i de kampe der, som jeg lige husker det. Så både og. Altså, det er jo klart, sidste gang vi var over, var det for vores udkommende sjov oplevelse, så der er i hvert fald ingen grund til at ikke at have den gode fornemmelse inden. Du startede foråret med to clean sheets som målmand. Det må vel være en god fornemmelse? Ja, det havde vi godt nok lidt problemer med i efteråret, hvor vi blev ved med at lukke et mål ind i sådan lidt dumme situationer ofte. Så det har været rart at få lov at spille til 0, og nu har vi allerede fordoblet det her de to første runder. Men så har vi også haft lidt marginaler nu her, så vi føler måske, at vi har manglet lidt i efteråret til at lukke helt af. Og det må vi så have med os de her to kampe, ikke? Og så det gælder bare at sætte pris på det, for det gør jo hele holdet. Og ja, mig og holdet, vi har troen på, at vi kan forsvare et clean sheet hjem, eller altså en 0-0 kamp eller en føring, så det giver jo selvfølgelig også meget med til troen fremadrettet i forhold til at kunne lukke af. Kan du sætte lidt flere ord på, hvad sådan helt konkret har fungeret rent defensivt her i foråret kontra måske i efteråret? Altså, vi er begyndt at gøre det på en lidt anden måde, kan man sige, uden at skulle uddybe detaljer, men det har gjort måske, at det har været nemmere ind på banen sådan helt at sætte krav og sætte vores kommunikation sammen, fordi der har været nogle specifikke ting, som vi gerne vil gøre. Og så nogle gange så er det også marginaler, altså vi har også reddet ind på stregen og sådan nogle ting, og det gør jo lige, at så har måske den medvind i nogle perioder, ligesom nogle gange så går bolden stolpe ind og frem for stolpe ud, og det er måske så lidt oversaget, ikke? Fordi man kan sige, bare de sidste mål, vi lukkede ind i efteråret, der var jo to irriterende dødeboldsmål, hvor vi er sent i kampen, ikke? Og så alligevel så giver vi den en dødbold, og så står vi bare med at lukke et mål ind igen, og det har vi så ikke gjort i de kampe her, så lige pludselig så går det op i en højere enhed, så det er svært at sige, hvad det er, fordi fodbold, det er jo bare tit individuelle fejl, og dem har vi heldigvis minimeret rimelig meget.